Det franske mærke Carvelair, de er kommet med nogle ændringer og nogle nyheder her til 2024-sæsonen. De er blevet anderledes at se på udenpå, og indvendigt er der også sket nogle ændringer, og det skal vi høre lidt nærmere om nu. Elba er vores, man kan sige, lette, helt lette serie af vogne, hvor man tænker meget på vægt, ikke så meget på udstyr. Man kan få rigtig meget udstyr, hvis man ønsker det, så køber man forskellige pakker og opgraderer den til. Men den har det standardudstyr, man har brug for, når vi starter. Køleskab, varme, hjul, isolerer, ligesom alle andre vogne, der er ingen problem i. Og så kan vi så bygge pakker på den, efter hvad man synes, man vil investere i det, og hvad vognen skal bruges til. Vi kan opgradere den med alt. Ja, der er næsten ikke det, der, vi ikke siger, vi kan putte i vognen. Cavalier har altid været, altså det har været små, lette vogne. Det har været alle 50 år, man har lavet vogne. Og så har vi har også en luksusserie. Vi har to store luksusserier, vores storebrødre, kan vi sige. Her starter vi ved 740 kilo i en Alba i egenvægt, og det er jo rigtig let. 24 har vi jo hele programmet har fået op en makeover, kan vi sige. Der er kommet nye design på logo, der er kommet nye farver på. Vi har fået nogle frisk blå farver, altså hvid korseri og nogle frisk blå farver, som det gør det rigtig smart. Indeni har vi jo lavet det flere farver, lad os sige. Før i tiden var vi nok sådan kendt for, at der var en farve bagvæg, eller en hvid bagvæg, og så noget farve 3. Færdig punkt. Lidt til gejsk. Nu har vi jo hvide låge, og vi har fint, hvad skal vi kalde, aske tre farver. Vi har nogle brune kanter, som er en masse gode kontraster også på hønderen. Så den er jo meget mere skandinavisk præget nu. Altså hele vores serie er jo lavet med polyestersider og tag. Så det er jo rigtig, rigtig godt for havleskader, og det er rigtig godt for små tilstængerskader, stolskader, hvor folk putter på dem, eller stenslag generelt. Det er ikke at sige, at det ikke kan komme, men det kan ikke komme en bule, for det kan du ikke få i en glas, fordi du kan få en stjerne, hvis det virkelig er hårdt på. Men de der havleskader, som man har hørt mig om, det vil ikke være for at finde på sådan en type vogn, som Cavalier har. Men det gør jo sådan 740 kilo i en lille 3,5 meter vogn. Så den er lille, den kan vi ikke bruge. Nej, men nu ser vi fx en 472, og ikke for jeg skal lige kigge prissæt, men det vil huske alle vægten. Men her vejer vi kun 9,25. Så her kan vi sige, ja, 1150-1200 kilo totalvægt vil være oplagt. Vi har høj totalvægt på den, så du kan jo sagtens putte endnu mere udstyr. Altså ham, der vil gerne have mover og alle mulige ting, han kan også køre vognen.